Hej, mit navn er Laura. Jeg har netop gennemført mit øjenkorrektionsforløb øjenoperation hos Exvision i Malmø. Jeg fik behandlingen Smile tilbage i november, har det vel været. Og det kom så af, at jeg har været nærsynet i mange år. Jeg har haft henholdsvis -1,5 og -1. Ikke nogen bygningsfejl, men har generelt været træt af at skulle have kontaktlinser eller briller på, for at føle, at jeg kunne se optimalt. Så det var ligesom den ene drivkraft, det var sådan praktikaliteten i det, til at overgå til at få operationen. Og det andet var egentlig også et økonomisk perspektiv, sådan så jeg ikke længere skulle være på de her abonnementsløsninger for kontaktlinser, fordi jeg var faktisk ikke særlig god til at bruge briller. Jeg ville egentlig helst bare ikke have briller på, men hellere kontaktlinser i så fald. Så ja, der var ligesom to grunde til, at jeg gjorde det. Det praktiske ved bare at kunne vågne og se, og så er der også det økonomiske. Ja, som sagt, så fik jeg Smile-operationen, og er meget glad for min beslutning. Jeg har netop gennemført de 3 efterfølgende check-ups, som der er, efter man modtager sådan en operation, og alt spiller bare virkelig, og jeg kan endda se bedre, end jeg kunne før. Så jeg er meget tilfreds med min beslutning. Også hele forløbet, må jeg sige, har været meget smertefrit, forstået på den måde, at man jo kommer ind til en forundersøgelse, hvor de ligesom ser, hvad er mulighederne, hvad anbefaler vi til dine øjne, til din situation. Og jeg blev så anbefalet Smile-operationen, fordi jeg havde også et ønske om at komme hurtigt tilbage på arbejde, så det vil sige, at jeg kunne blive opereret om fredagen, og så allerede være klar igen om mandagen. Så det var mine tanker og overvejelser bag valget af operationer, så jeg var glad for, at det også var den, de anbefalede. Så ja, man møder jo ligesom bare op på selve operationsdagen, og så får du lidt bedøvelse i øjnene, og så bliver du ellers forklaret step by step, hvordan de kommer til at gøre. Selve operationen tager ikke mere end 5 minutter, tror jeg lå derinde. Men ja, man tænker ikke så meget over det. Man skal jo bare sidde stille, og så begynder det først på det ene øje, og så hurtigt overstået og videre til det andet øje. Og bagefter, så kan man jo godt mærke, at der er sket noget i øjnene, men det er ikke fordi, man render blind rundt, eller på anden vis er påvirket. Ja, jeg havde min mor med, og så kunne vi så tage tilbage til København, hvor jeg er fra. Og allerede om aftenen, så kunne jeg se undertekster på tv, og morgenen efter, da jeg vågnede, så følte man jo bare, at det var klart allerede. Det var ret imponerende. Ja, så skal man selvfølgelig have nogle øjendråber i øjnene, og det får man også en god lille goodiebag med af det, man skal proppe i øjnene de efterfølgende dage og uger. Og så er der så de her 3 kontroller, som man kommer til, sådan, så de sikrer, at alt er, som det er. Så alt i alt en rigtig god, fin oplevelse. Det var nemt, og det sætter jeg stor pris på. Og det tog ikke særlig meget tid, og det sætter jeg også rigtig stor pris på. Så når mine venner eller familie har spurgt, om jeg kunne anbefale dem, så har jeg sagt, ja, virkelig, det er virkelig god beslutning. Følte, at jeg var i gode hænder, kompetente medarbejdere. Så ja, min anbefaling ville helt klart være Exvision i det her tilfælde. Ja, så jeg er i hvert fald meget glad for min beslutning.